Nesta? Nu har jeg fundet ud af, hvad det er, vi skal. Mig og Majbrit. For at redde det hele. Mm. Vi skal bo i telt. Vi skal ligge i den samme sovepose. Helt tæt sammen. Torben. Tror du, at løsningen er at tage en på telttur? Ja, men må jeg lige vise? Altså, man kan tage alle mulige steder hen. Altså, der er fantastiske campingmuligheder. Da vi endelig fik åbnet Majbrit, hvad er det så, hun drømmer om? Ja, Majbrit drømmer jo om... Hun vil have blødt hvidt sand under fødderne. Hun vil svømme i swimmingpools. Ja. Torben, jeg ved godt, det kan føles dejligt. Men jeg tror bare, du er nødt til at acceptere, at dit og Majbrits sexliv er stendødt. Der er mange, der lever helt fint uden at have et sexliv. Så ikke noget telt? Nej, ikke noget telt. Torben, det er ikke nogen god idé. Ikke noget telt? Nej. Ses efter ferien.